Så derfor, mine damer og herrer, har vi inviteret en af vores gode venner. Han kommer direkte fra tv-optagelser i København. Mine damer og herrer, giv en stor hånd til stand-up-komiker Henrik Rutenbøscher! Tusind tak. Det er jo en helt passende højde. Jeg tager den bare herfra. Ej. Jeg tror lige godt, sådan jeg sidder for. Tusind tak for en fornøjelse. Ja, vil du se min patter? Ah, så skal du spille din kort rigtigt, før det kommer til at ske, men hvis du er heldig senere, så kan det godt være. Men jeg hedder Henrik, og jeg bor i Vejle. Og så tænker jeg, hvorfor fanden bor han i Vejle? Og ja, det gør jeg også selv. Jeg ved det heller ikke selv, hvorfor jeg bor i Vejle. Jeg boede i Aarhus, skøn by, mødte en pige, og hun fik job her i nærheden af Vejle. Og jeg tænkte så, nej, jeg skal ikke til Vejle. Hun vil rigtig gerne til Vejle. Jeg vil ikke til Vejle. Sådan, du flytter sgu da ikke fra Aarhus til Vejle. Du flytter heller ikke fra New York til Nakskov. Så vi gik på kompromis, og jeg flyttede så til Vejle. Så det er helt fantastisk. Men i Vejle... Tusind tak. Men jeg bor i Vejle på et sted, der hedder Langelinje, hvor jeg har en lejlighed. Et fint sted. Men vi tænkte, lejligheden var lidt kedelig. Der manglede et eller andet, der kunne peppe den op. Og hvad kunne peppe den om? Jo, vi skulle have ovenlysvinduer, og det gjorde vi så. Mega fedt. Fuck, vores overbo havde os. Ja. Men det var ham, der trak det længste strå, det var det, fordi nu går han kun i kilt. Tak, tusind tak. Da Peter han inviterede mig ned for at spørge, om jeg havde lyst til at optræde her, der lokkede han mig ved at sige, at Fredericia, de har nogle af de dejligste kvinder overhovedet i hele Danmark. Og jeg må da give ham fuldstændig ret. Kvinderne i Fredericia er virkelig smukke. Og derfor er det pisse synd, der ikke er nogen i aften. Nej. Det passer ikke. Der er nogle rigtig skønne kvinder ind i aften, kan jeg se. Men vi skal have lidt jokes, og jokes, det kan være mange forskellige ting, det kan også være grove jokes, og en ting, jeg har tænkt på, det er, at stearinlys og vegetar, de har mange ting til fælles. Eller især én ting, de er smukkest, når de brænder. Ja. Jeg er single, som jeg netop fortalte jer, og det skyldes især to ting, at kvinder og mænd, der er modspil. Modspil er vigtigt, men det kan også blive for meget. Min kæreste, hun kunne ikke skelne mellem, om vi var i H&M's prøverum eller hjemme i sengen. Fordi en tur med hende i sengen, det føles som en tur i H&M's prøverum. Jeg havde ikke andet end fået bukserne af, før hun kiggede på den og sagde, har du ikke den i nummeret større? Men, tak. Men jeg fik min hævn, mine damer og herrer, fordi... På et tidspunkt var vi ved grænsen. Vi var i Tyskland på en lille ferie. Hun tager en ansigtsmaske i hovedet, og hun begynder at brokke sig sådan lidt. Den strammer og alt muligt. Og jeg tænker, hvorfor har du ansigtsmaske i hovedet? Hvad gør den godt for? Jamen, den strammer huden op og gør den mere fast. Der skal jeg holde min kæft. Men vælger så at sige, skulle du så ikke smøre det på dine bryster? Jeg hedder Henrik, og jeg er 20 centimeter fra at være dværg. Og det kan I også godt se her, ikke? Altså, det er... Det føles lidt forkert at stå og holde sådan en ordentlig stang ved siden af mig selv, men... Sidst jeg gjorde det var til fodbold, og det... Ej, det snakker vi ikke om igen. Men jeg er 20 centimeter fra at være dværg, og det er skidt, fordi kvinder... Nu skal jeg lige høre jer herinde. Vil I ikke helst have en mand, der er højere end jer selv? Fuck jer. Ja. Det er jeres skyld. Det er så svært for mig at score, fordi nu har kvinder... De vil have en fyr, der er højere end mig selv. Jeg er lav. Hvor skal jeg finde kvinder? Der er lavet mig selv. Det kan jeg jo ikke. Jo, folkeskolen, og det må jeg ikke. Og så er det dværgekvinder. Yes, dværge. Derfor gjorde de ting, som alle mennesker vil gøre. Jeg begyndte at studere dværge. De der normale ting, som hvad de spiser. Hvor de bor. Deres parringsritualer og sådan nogle ting. Så jeg lavede en dokumentarfilm om dværge. Det var desværre en kortfilm. Så overhørte jeg også to dværge, der stod og snakkede. Det fik jeg ikke så meget ud af. De smalltalkede. Og så kom jeg til at tænke på en vigtig ting, da jeg så den her film. Hvis en dværg nu har hovedpine, har den så ikke ondt i 90% af kroppen? Ja, tusind tak. Jeg er bare lige sådan et lille pausenummer her, på en måde, mens de står
og tisser og laver alt muligt andet. Så jeg har en tre jokes tilbage til jer. Telefonsex. Er der nogen af jer, der har prøvet det før? Yeah. Det er der. Var det et hit? Yeah. Ja. Jeg har prøvet det en eneste gang før, og jeg gør det aldrig igen. Det var måske fordi, det var en dørtelefon. Og måske fordi, det var pigens far, der svarede, så det var lidt... Så er der to tilbage. Dronning Margrethe, hvis hendes førstfødte søn, han havde været mongol, da han blev født, skulle han så stadig overtage det danske kongerige? Det er der nogen af jer, der må vide. Det skulle han. Hvem siger ja, hvem siger nej? Er der nogen, der ved det? Der er flest, der siger ja. Ja. Ja, ja og nej. Jeg ved det ikke. Jeg synes bare, det kunne være fedt, hvis dronning Margrethes førstfødte søn var mongol. Vi snakker selvfølgelig ikke om prins Frederik, han er lidt... Men hvis dronning Margrethes førstfødte søn var mongol, da han blev født, hvis han så stadig skulle overtage det danske kongerige, kunne det ikke være fedt? Prøv at forestil jer, vi har en dansk konge, der er mongol. Vi råber et land i krig, og han pludselig udbryder, det er det falske sted. Tak. Tak, mine damer og herrer. Og den aller sidste joke, jeg vil fyre af for jer, før I skal tilbage til den skønne musik her. Jeg har en ven, en enkelt. Han er ordblind og muslim. Hver gang han beder, så gør han det foran hans kaffemaskine. Det er fordi, han har læst i Koranen, at alle muslimer skal bede med fronten mod Mokka. Mine damer og herrer, det var alt, hvad jeg havde for jer. Det har været en stor fornøjelse at optræde for jer. Tag godt mod Padlock Chain.